planet med en fast overflade, inden vi flyver igennem asteroidebæltet og videre ud til gaskæmperne Jupiter og Saturn. Jupiter. Planeternes konge med ikke færre end 79 kendte måner. Med sin gigantiske tyngdekraft er Jupiter samtidig jordens beskyttende storebror, når den tiltrækker og destruerer de fleste asteroider, som forvilder sig fra det ydre rum og ind i vores solsystem. Saturn er betagende med sine smukke ringe, der som en splintret planet består af sten og is. Tættere på kan vi rigtig se det spektakulære skue og ringenes sammensætning. De største klumper er cirka lige så store som en bus, og de mindste er på størrelse med bitte små støvkorn. Her ser vi nogle få af Saturns måner, blandt andet Titan og Enceladus, hvor der måske også er liv. Vi ved det ikke, men vi håber på snart at finde ud af det. Fortsætter vi vores rejse, er det nok tvivlsomt, om vi finder liv. For her hersker iskæmperne med temperaturer på under minus 200 grader. Først finder vi Uranus, der er blevet væltet og triller rundt om solen. Dernæst ligger Neptun.